Radio Aalborg, direkte fra byens centrum. Så er aftenen ellers skudt ordentligt i gang, først med det 60'er musik her, og nu går vi simpelthen i gang med en ny omgang filmteamen her på Radio Aalborg. Ja, og det er den 13. september. Yes. Og velkommen til vores lytter, vi håber, vi har mange af dem. Det håber vi, absolut ja. Og til vores kære lyttere, som lytter derude, så husk, at de her, udsendelser, vi laver, alle vores, anmeldelser her, de bliver også lagt ud som podcast. Ja. I kan se dem, eller høre dem, ud på vores hjemmeside, radioaalborg.dk. Og man kan også høre radioen over netradio, er det ikke sådan? Ja. Selvfølgelig kan man høre vores radio over netradio, så der har jeg også mulighed for at følge med på internettet, hvor I er. Og så derudover, så skal det også siges, at en gang imellem, så skriver vi også nogle enkelte anmeldelser, som I også kan læse ud på vores hjemmeside blandt andet, og ud på vores Facebook-profil. Og Filmteamen, ja. Filmteamen har jo en Facebook-profil, som I kan bare gå ind og søge under Filmteamen ude på Facebook, så finder I os der. Ja, og det står under noter, har jeg lige fået at vide. Ja, at vide der. Det står under noter, der står vores anmeldelser. Ja. Så husk at følge med i det. Ja, vi går i gang. Vi går simpelthen i gang. Lotte, vi har været inde og se en masse film. Jamen, det har jeg. Masser. Det er måske så meget sammen. Men vi har i hvert fald været inde og se nogle film. Ja, det har vi. Og vi er jo glade for at kunne få lov at anmelde dem her. Og nu skal det så siges, at efterår her, indtil videre, det er måske ikke det mest spændende med sådan en rigtig action-brav. Men det har man så måske også haft nok af i løbet af sommeren. Ja, jamen, jeg har så lige et på programmet i dag. Det var i hvert fald noget af det action-brav. Du har i hvert fald et action-brav på programmet her i dag. Men det er den, vi starter ud med. Vi starter ud med Zookeeper. Ja. Og får en trailer, ikke? Ja, vi starter ud med traileren til Zookeeper. Hey, what's that? It says, will you marry... Will you marry me? No. Really? I know it shouldn't bother me that you're a zookeeper, but... It kind of does. Really? 5 years later, the world's most devoted zookeeper... Come on, Donald. Let's move you out of the sun. ...is getting a second chance. I hope my being here doesn't make you uncomfortable. I'm not uncomfortable. So comfortable. Ah! Oh, my God. No, it's fine, I got it. Oh, God, it's barbed. Okay, so hey, how you doing? Now... Offer's still on the table for you to come work with me at the dealership. That is how you get a girl like Stephanie. I get out of the zoo. The animals of the Franklin Park Zoo will have to do the unthinkable. Griffin, we need to talk. Oh, crud. How long have you been able to talk? Let's see, today's Tuesday, so, always. You're the best zookeeper we ever had. We don't want you to leave. You listen to us, we'll show you how to get the girl. You think I should just maybe ask her out? All right, now, slow it down, hotshot. You need to unlock your inner bear. Rawr. No. Roar. Yeah. There you go. Hey. Never let a rival dictate the outcome of a situation. How weak. Oh, sweet nanny, that is painful. Oh, hey. You okay? Mind if I ask you a question? Anything. Is TGI Fridays as incredible as it looks? It's pretty good. No, not cool. Kevin James. The best way to attract a female is to be seen with another female. Come on, soar like an eagle. Zookeeper. Let's do it! Apple bottom jeans, boots with the fur. The whole club was looking at her. Shut up. She hit the floor. She hit the Det var en noget spøjsk film, må man sige. Det var en meget spøjsk film, ja. Det var det. Zookeeper her, som har Kevin James i hovedrollen, som mange husker fra tv-serien Kongen af Queens. Ja. Han var også med i filmen Hitch med Will Smith. Ja. Og nu har han så prøvet sig på endnu en komedie, som jo ligesom er det, han er allerbedst inden for. Ja, det må man sige. Ja. Altså, det er jo sådan lidt ligesom med Dirk. Man kan ikke tage ham alvorligt, tror jeg. Det tror jeg heller ikke, til folk de kan. Altså, det er hans geschæft, det er at simpelthen lave komik. Ja, simpelthen. Og det,
Han er jo den type, som han næsten altid er i diverse film. Det er han også her i. Ja. Og det starter simpelthen ud med, at han spiller... Han spiller dyrepasseren Griffin, ja. Som frier til sin kæreste. Ja. Men hun afviser ham desværre, fordi hun ligesom har det med, at hun kan godt lide ham, men hun vil hellere have, at han har nogle flere mål for sit liv. Ja, altså ikke en zookeeper, ikke en dyrepasser. Ikke en dyrepasser, nej. Det skulle ikke betyde noget, siger hun, men det gør det alligevel. Ja. Og han ligger ellers flot an, da han kommer ud på stranden på hesteryg med hende og... Ja, ja. Og ringen er begravet, og det hele, det og der er mexikansk orkester, og fyrværkeri. Ja, fyrværkeri, og det hele falder bare til jorden. Det er så synd for ham, det synes man jo. Egentlig. Ja. Og det var starten af filmen. Ja, det er starten. Kom han så hen med det samme derefter. 5 år senere, ja. Så er han pludselig blevet hoveddyrpasseren. Han er faktisk næsten blevet bestyrer for... Ja, for hele Zoo, Franklin ja, Zoo, ja. Nemlig. Ja. Og... sker det så det, at hans bror skal giftes, og så er det slags, det ved ikke om det er bachelor party eller et pre-wedding party, yeah. hvor hans tidligere kæreste, hans ekskæreste nu, Stephanie, pludselig viser sig igen. Ja, hun bliver inviteret med, som han ikke ved det. Nemlig. Ja. Og han bliver jo fuldstændig modløs, og så beslutter han sig for, han vil altså have hende tilbage. Og det er jo lidt synd for ham, fordi efter de 5 år, han har faktisk sådan næsten glemt hende, ikke også? Og har fundet ud af, at han skal egentlig bare være dyrepasser, for det er det, han er bedst til, ja. Og har det godt med. Og så dukker hun op igen, og så bliver han jo helt... Så bliver han helt... Ja, ja, nemlig. Og det, der sker, det er, at dyrene faktisk beslutter sig for, at de vil hjælpe ham. Ja, for de vil gerne beholde ham. De vil godt beholde ham. Men... og det er jo første gang, at de så siger dyrene, de, når de begynder at snakke med ham, så siger de også til ham, at det har aldrig nogensinde gået godt, når dyr de begynder at snakke med mennesker, ja. Bortset fra papegøjer, ja. De sagde. Jo, det er rigtigt. Ja. Ja. Men det er også sådan et vrøvl, de siger, så det betyder ingenting, er ikke sådan, de siger. Ja, nemlig. Ja. Så derfor begynder de at lære ham på alle mulige manerer, hvordan han skal opføre sig. Som for, de dyr, de nu hver især, de gør, når de skal gøre kur til en. Og der er mange forskellige måder, uanset altså, afhængig af, hvad dyr du er. Lige præcis, ja. Og der er faktisk nogle af de her taktikker, der virker rimelig godt på hende der Stephanie. Ja, der er så også nogle, der er meget, meget, meget forfærdelige. Der er også nogle, hvor det går fuldstændig galt. Ja, det og det er så måske også de mest komiske øjeblikke i filmen. Jeg synes også, det er rigtig komisk med det der bachelor party, polterappen, eller hvad det nu er, med den, hvor han skal prøve at vise sig. Og for hende, hun har jo egentlig en ekskæreste, eller som egentlig var hendes kæreste, der inviterer med hende og Stephanie. Ja. Og han kommer så også med, og så skal han jo prøve at leve op til ham og være mere smart. Og, ja. Og det går jo faktisk også fuldstændig galt. Så Griffin, han får noget af en opgave på sig. Ja. Dyrene her i, de spilles faktisk af de absolut mest kendte roller. Ja. En handløve, der bliver spillet af Sylvester Stallone, ja. Og han er jo lidt af en alfamale. Altså det er så kun stemmen, han lægger til mig. Han lægger kun stemmen til, men det er en rigtig god personlighed, fordi han er jo også lidt sådan Stallone. Han er jo en alfa, han. Det er han, absolut. Og hundløvinden, hun spilles af Cher, ja. Sjovt nok. Ja. Og den lille abe, den måske allermest barnagtige af dem, spiller sig ingen ringer end Adam Sandler. Ja, og Nick Nolte heller ikke at glemme. Nick Nolte, han har faktisk den vigtigste af alle dyrerollerne. Ja, det er faktisk næsten hovedrollen, ja. Det er jo den, der vil komme med på bar. Det er gorillaen. Ja, det er det. Ja, det er hans bedste ven faktisk næsten, må man sige. Og han tager ham med på bar ligesom siger, at det er bare, at de har været til udklædningsfest, og så ansigtet der er limet på. Og grunden til, at han gør det, det er jo, fordi den gorilla, den er blevet fuldstændig deprimeret af at sidde inde og ikke kan se byen, og ikke kan se tagene, og sidder bare inde i cement. Så er han nødt til at opmuntre den, og så tager han den med på Fridays. Nemlig. Ja. Og det i sig selv er en sjov nok historie. Og som jeg også har læst, nogle andre folk har skrevet, det er faktisk næsten dyrene spiller en større rolle og bedre rolle deri, end mange af menneskerne. Ja. Griffin, han prøver at gøre hans tidligere kæreste også jaloux, ja. Som han fik råd til, og det gør han ved at få fat på den meget søde, meget charmerende Rosario Dawson. Ja, som er læge eller dyrlæge faktisk. Hun er slags dyrlæge inde på Zoologisk Have der, og så... Og det viser sig faktisk, at hun også har lidt følelser for ham. Ja. Så det bliver noget af en indviklet affære. Men jeg tror ikke, der er mange mennesker, der vil kunne undgå at lægge mærke til Dr. Doolittle
elementerne over den her film. Nej, det kan man jo ikke lade være med. Altså, bare det der med dyrene, der taler, ikke også? Det siger jo næsten det hele, ikke? Lige præcis. Ja. Og det komiske element, det har altså sine grænser her i. Ja, men jeg synes, der er episoder. Altså, der er virkelig episoder. Der er nogle episoder, der er virkelig For eksempel cykelløb i Central Park, altså der var jeg flad af grin. Det var simpelthen så morsomt. Ja. Og også til den der fest, som jeg nævnte før. Hvad han laver af ting og sager, det er altså morsomt, det må man sige. Han er god til det der. Det er han. Men det kan ikke bære hele filmen. Det kan desværre ikke bære hele filmen. Altså, lad os bare sige på den her måde, hvis man skulle tage den her film op og sætte op imod Nat på museet-filmene, om det så var 1'eren eller 2'eren, så er jeg rimelig sikker på, at begge de to film ville få bedre karakter end den her film. Det tror jeg også, du er rigtig, fordi altså et eller andet sted, så er det lidt mere seriøst. Det er det, altså det, der seriøst. Nej, det kan man ikke faktisk sige, men så, forskellen, ikke også? Det er det, altså alt, hvad du ser i den her film, det har man set før. Ja. Det er lidt ligesom flere forskellige film blandt andet. Og der går ligesom lidt for meget King Kong ind til sidst der. Det gør det også, ja. Altså, der er ikke noget voldsomt original. Der er ikke rigtig noget originalt. Det kan man ikke sige, nej. Altså, man får nogle gode grin, det synes jeg, men derudover, så er der ikke meget originalt i det. Det er det sådan set. Så filmen i sig selv som underholdningsmoment er ganske fin, og den er god at se i biografen, det er den. Ja. Men jeg tror, altså de fleste folk vil få lige så meget ud af scenen derhjemme. Det tror jeg på også. DVD. Sådan en eftermiddag, hvor der regner udenfor, så kunne det være hyggeligt med at godt grine. Ja. Ja. Men mere skal man ikke lægge i det. Nej. Jeg har personligt selv valgt at give filmen 3 ud af 6. Det vil ikke sige, at det er en dårlig karakter, det er det ikke. Nej. Men for at en film skal få 6 ud af 6... Ja. Så jamen, det er langt de færreste film, der får faktisk nogle af de bedste film i verden, de får kun 5 ud af 6. Ja, det er ikke engang løgn. Så de næstbedste film, de vil måske få 4 ud af 6. Ja. Og den her film, man kunne måske ske, så runde op og så sige, at den 3,5 ud af 6, men man kan ikke give halve karakter. Nej, så det vil blive 3-tal, det får den også for mig. Ja. 3 ud af 6, det er en god film, og den er absolut værd at tage ind og se, hvis man er interesseret i at få et godt grin. Og så man er Kongen af Queens-fan, det gør også noget. Det hjælper rigtig meget. Absolut, hvis man er fan af Kevin James og hans tidligere roller, så tror jeg, man ser lidt mere i det, end andre, de vil gøre. Det gør man absolut. Ja. Og så, generelt så har den noget for både nogen, også lidt halvromantisk, og så også lidt komisk over det. Ja, det må man sige. Så 3 ud af 6 for Zookeeper, som I kan se. Altså, den spiller sådan set nu. Ja, det gør den, for den her premiere i torsdag i sidste uge. Og det gør den i landets førende biografer, inklusive BioCity Aalborg. Ja, det gør den. Så skynd jer at tage dig ind og se den, hvis I interesserer godt grin. Og det kan måske også være, at den er måske bedre fået grin af, end mange af de der tøsefilm, du har set i løbet af sommeren. Ja, der vil jeg da foretrække den her. Ja, det vil jeg så sige, fordi den havde så noget andet om, ikke andet. Det er det. Ja, så ja. Så Zookeeper, som går ind i biografen med Kevin James i hovedrollen. Jeg synes, vi skal tage et stykke musik, inden vi går videre med programmet. Ja. Og jeg ser, at det er dig, der faktisk har valgt lidt af... Jeg har været lidt inde i at kigge i reolerne. Det har du. Sabia. Du har fået en Sabia frem, det kan vi også godt lide. Ja. Så vi ser Sabia on her behalf. Det gør vi, tilbage her i studiet på Radio Aalborg, her var det Sabia. Med en sang, som jeg faktisk ikke mener, at jeg nogensinde har hørt af Sabias. Nej, det er også derfor, jeg faktisk valgte den, for jeg tænkte, at jeg ville lige høre, for den er rent, der heller ikke. Du så ikke, hvad overstillet den fra? Nej, det lå ikke rigtig mange til. Ej, det skal jeg lige få ud af. Ja, det må du kigge bagefter. Det var faktisk ganske udmærket. Ja, det var den rigtige. Vi har sat den her og snakket om lidt film. Vi har snakket om Zookeeper, som I allerede nu kan læse en anmeldelse af, der ligger inde på Radio Aalborgs hjemmeside, radioaalborg.dk, og så går over den menu, der hedder anmeldelser og såvel film. Ja. Og så ligger der stadig anmeldelsen også af Green Lantern der. Ja. Og spiller den stadigvæk, Dennis, eller ved jeg, jeg mener, at Green Lantern stadig spiller. Altså, det var en rimelig populær film. Ja, det var det, og meget ventet, tror jeg også. Det var den også, steder, ja. Yes.